Vi kigger nærmere på polterabend-arrangementer i løbet af den her uge sammen med polterappen.dk. Og en meget populær polterappen-aktivitet, det er fægtning. Derfor har vi allieret os med Henrik Jørgensen fra Touché Sport. Hej Henrik. Hej. Du er lige ved at instruere Ditte, som bliver min modstander i dag. Hvorfor er fægtning en god polterappen-aktivitet? Det er fordi, det er en super fed gruppeevent, hvor alle kan være med. Drenge, piger, unge, gamle, alle kan deltage. Og det er super godt. Er det også fordi, man kan få lidt aggressioner ud mod en eventuel gom og sådan lige sige, du går væk fra os, eller hvad? Ja, eller svigermor eller svigerfar, hvem der nu er med. Når vi nu snakker polterappen, så er der jo typisk sådan nogen med. Så det kan man i den grad. Og hvor populær er det? Man må ikke stikke på folk, der ikke har maske på, Ditte. Hvor populært er det som polterappen-arrangement? Det er rigtig populært. Det er rigtig, rigtig populært, netop fordi det er en gruppeevent. Og fordi at alle kan deltage i det her. Så det ikke kun er gom eller brud, der skal deltage, men alle er med, og man har en oplevelse sammen, som man kan filtrere bagefter. Hvor tæt kommer det på rigtig fægtning? Rigtig tæt. Hos Touché Sport kommer det rigtig tæt. Der kommer vi så tæt, vi overhovedet kan, ved at kampen er i højsædet. Vi skal prøve lige om et øjeblik, men nu skal vi lige ind og kigge på morgens forside, så vi vender lige tilbage til dig, Henrik. Sammen med polterappen.dk, der kigger vi nærmere på polterappen-arrangementer. Vi har fået Henrik Jørgensen fra Touché Sport ud og viser os noget fægtning, for det er en meget populær polterappen-arrangement. Han fortalte mig, at han laver måske sådan 16-20 arrangementer om måneden med fægtning. Og vi skal fægte kåre i dag, som altså er et stikvåben. Man må stikke hinanden på hele kroppen. Derfor skal vi have en masse sikkerhedsudstyr på. Det så, synes jeg er meget sjovt at se, at I er forbundet til sådan en, ligesom når man lufter hund. Sådan en af de der, man kan spole ind. Og så var det. Og jeg tror, det var Mads, der ligesom fik den første Touché. Nå, det var ikke Mads. Og de fører 1-0 nu. Det går meget stærkt, og jeg har lidt svært ved at gennemskue reglerne. Men de der altså foran. Der var lampen lyser for point. Ja, og nu står den så 1-1. Hvad fægter vi til? Ja. Kan man lave spørgsmål om, at man kan lave selvmål i fægtning? Det tror jeg ikke, man kan. Hold! En til hver. Ja. Jeg tror, at Ditte, blev du ramt nu? Men det gjorde kraft sørs med ondt. Ja, uha. Hvis han gik efter benet. Ja, det gjorde jeg. Sådan er mændene, når de føler sig presset. Alex! Jeg smutter lige ind i studiet igen og gør klar. Touché, stilling er 2-3. Mads fører. Jeg synes ellers, det var mig, der ramte dig. Hold. Prik. Ali. Op med arm. Slap af. Slap af. Sådan. Jeg bliver konkurrencemenneske her, kan jeg mærke. Jeg bliver sådan, ej. Angreb er ikke det bedste forsvar. Du er nødt til at vente lidt og lade ham komme til dig. Flørt lidt med ham, så kommer han. Og vi har 10 sekunder tilbage, Ditte. Ali. Op med arm. Hold. Angreb fra Kolds. Nå, vi skal ind og kigge på muren.